Jeg skal så lave en eksamen og en fremlæggelse omkring DNA, og fået en opgave, der hedder at med udgangspunkt i det vedlagte materiale, figurer og eventuelt eget relevant til arbejde, skal jeg komme med en analyse og en vurdering af de biologiske processer i det, der hedder tekst 1, som er en artikel, der hedder og kunstig DNA vækkes til live. I forbindelse med analysen og vurderingen, så skal jeg komme med en redegørelse for det centrale dogme og diskutere de fordele og ulemper, der er opstået eller kan opstå ved den anvendelse, vi har af vores viden om DNA den dag i dag. Det er så artiklen, som er skrevet i 2010. Den er sådan relativt ny, vil man kalde den. Artiklen er som sagt skrevet i 2010, så den er rimelig relevant. Den handler om, at man har opdaget en ny måde, man kan direkte kan skabe kunstige celler, hvorefter man kan indføre et DNA i dem, det vil sige, at de faktisk er direkte levende organismer. Og det er sådan set organismer, som selv kan designe. Man kan så lave en ønske ud af dem. Og det har selvfølgelig medført, at der er en hel del positive holdninger omkring det, men der er selvfølgelig også opstået nogle negative, altså simpelthen nogle bange anelser omkring hvad der kan ske og sådan noget. Og det er sådan generelt, hvad artiklen den omhandler. Så er man på de biologiske processer, så er det få biologiske processer, man møder i den her artikel, men man møder begreber som DNA, man møder begreber som celle, det står her, man møder begreber som det, der kaldes et genom. DNA det første DNA, eller det første begreb, man møder, det var som sagt så DNA. DNA, det er selve en organismes arvemateriale, og det findes i alle organismer, og alle DNA er jo forskellige. Et genom, det er selve DNA'en, det er faktisk, ja, selve cellens DNA. Igen, altså det er simpelthen en arvemasse, som indeholder den genetiske information omkring den her organismes arvemateriale. Så er der så celler, og der vil komme nu starte med en videreforklaring omkring en uddybning af de to typer celler, der findes. Ja, denne figur, den viser som sagt så selve cellen, eller den viser så den type celle, der hedder en eukariot. Eukaryote celler, de har en kerne. Eukaryote celler, det er sådan noget som planter og dyr og mennesker. Og det som der sådan set ses på den her figur, det er, at der ses det, der hedder en transkription og en translation. Og det er noget, som kommer i forbindelse med det centrale dogme. Og transkription, det er det, som der vises op på det øverste her, hvor der står exon, og så er der, hvor der DNA ude i siden. Og exon, det er sådan set det stykke, som der bliver udvalgt til og skal omskrives til RNA, hedder det. Så er der lige forud en figur her. På den her figur, der ses det, som kaldes. Der ses to processer i den. Den ene kaldes transkription, og den anden kaldes translation. Det, der sådan set er specielt ved den her, det er en eukaryotcelle. De har en kerne. Som sagt, så er eukaryoteceller som planter og mennesker og dyr og sådan noget. Men det første, der sker, det er selve transkription. Det er heroppe, hvor der er et stykke DNA, hvor der så står exon og exon, og så er der sådan to streger, der fletter sammen. Det er sådan set DNA'et, som ligger inde i eukaryotens cellekerne, hvor det er DNA'et, det opbevarer sig. Det, der så sker, det er, at der sker den her transkription, hvor det er, at DNA'et omskrives til RNA. Det, der omskrives til et stykke, som kaldes exon. Stykket imellem, som ikke har noget navn, den kaldes en intron, og intron, det er den, som bare bliver kølet væk. Men exon, den udvælges, det er også så et stykke af DNA'et, som så omskrives til RNA. Den her nye streng, som man så kan se, som kører ned til midten af billedet, ned i udkanten af kældelse eller cellekernen, den kaldes så for mRNA, som også kaldes messenger RNA.
Efterfølgende ses så den næste proces, som hedder translation, som er det, som man også kalder for den kaldes oversættelsen. Det er her, at det her RNA, det bliver omskrevet eller oversat til protein. Det sker selvfølgelig ved hjælp af en masse enzymer og sådan nogle ting, som vi kommer ind på senere. Men generelt, eller kort og hurtigt, så er det simpelthen, at RNA, det bliver sendt ud af kernen, cellekernen og ud i det cytoplasma, hvor det så er, at RNA bliver omskrevet til proteiner. Det er de lange strenge, men det er strengene, hvor det er, man ser hernede, som er sammensat af kugler, små bitte kugler, som er selve det nydannede protein. På næste figur her, der ses akkurat det samme. Det der sådan set er ved den her, det er en prokaryote, vi arbejder med i stedet for. Det der er så specifikt ved prokaryote, det er det typisk sådan noget bakterier, blandt andet. Men det er, at de har ikke direkte cellekerne, det vil sige, at DNA og sådan noget ting, det løber faktisk bare rundt i cellens cytoplasma. Men igen, der ses det, at RNA det bliver omskrevet til DNA, cellulogenet og DNA bliver omskrevet til RNA, efterfølgende bliver omskrevet til proteiner. Den her figur, den viser det centrale dogme, og det centrale dogme, det er faktisk bare en proces, som omskriver DNA til RNA og til protein. Det som der sker imellem, det der sker her fra DNA til RNA, den første proces her, der sker transkription, som forklaret tidligere, som tager et stykke af DNA'et ud og laver det til RNA, omskriver det. Det næste, der sker, det er, at RNA får direkte oversat ved at få sat en masse nukleotider på, som er de her forskellige farvede pinde, der stikker ud, som bliver omskrevet og oversat. Og så til sidst, så har man et protein. Det er det centrale dogme. Og det er det, som en vurdering af den her artikel, hvis man skal sætte den i forhold til det globale samfund, så vil den helt klart få som vi er i hvert fald mene, den helt klart kan få har en stor betydning, da det her det ikke kun er noget, der kan ske for lille mig eller for lille Svendborg. Det sker simpelthen for det globale samfund generelt. Og det er fordi, at den her nyopdagede opdagelse, den her nye ting, man har fundet ud af, proces, det er for, at du kan direkte skræddersy de her mikroorganismer til de forskellige ting, man ønsker. Artiklen kommer selv med et eksempel, som hedder, at man kan gå ind og forebygge global opvarmning, for eksempel, ved at man kan få det her, lave en celle med DNA, direkte lave en organisme, som kan gå ind og omdanne atmosfæren til CO2 til f.eks. grus, eller hvad det nu kan være. Dermed så mener jeg, at det kan helt klart få en stor bekostning for hele verden, eller i hvert fald i forskellige samfund, og ikke kun i lille Danmark. Skulle man finde noget frem i artiklen, som de kunne have gået lidt mere ind på, så er det de her konsekvenser af vores viden omkring DNA faktisk. Fordi som noget af det ved jeg som materiale også, det i den her selve opgave, der er også en masse figurer om hensyn til gentest og hensyn til aborter og sådan noget ting. Og det er sådan set med DNA, det har fået konsekvenser, det er, at man for eksempel får lavet en abort, fordi at vi sådan kan se, at der er en vis chance man kan se ud fra den gener og fra gentest, at der er en vis chance for, at barnet måske vil være handicappet og sådan ting, og så får folk på til en abort. Det er så rent etisk forkert, det er, at man kan ikke altid være 110% sikker med de her gentest, så derfor kan det ikke undgås, at nogen højst sandsynligt får fjernet et barn, som faktisk ikke havde nogen sygdom, nogen kromosomfejl eller noget, og var blevet handicappet eller havde fået Down-syndrom eller sådan noget. Men skal man diskutere de her fordele og ulemper, så der er omkring det her, så er det i artiklen fremstår der også to. Den første er, at der er en forsker, der hedder Sten Rasmussen, han mener simpelthen, at det her det slet ikke er en rigtig kunstig celle.
Han kalder det selv, at han fik kun have lavet en ny software til cellen, fordi at det kun er cellens hardware, eller cellens hardware er ikke blevet ændret, men at selve cytoplasmaen, omvendt. Selve hardware er blevet ændret, men selve cytoplasmaen er stadigvæk fra en naturlig celle. Derfor har man kun udskiftet en del, altså nogle procenter af til en rigtig celle. Nogle andre mener selvfølgelig en anden diskussion, eller en anden holdning der er, det er, at de mener, at der er ekstreme muligheder for ekstreme muligheder for det syntetiske biologi nu. Nu kan forskningen sådan set gå fremad med hensyn til, hvad man kan gøre, som for eksempel med det her med eksemplet omkring CO2, der kunne blive omdannet til grus. Og det er simpelthen, altså man kan også gå ind og lave ting, der kan producere brint, og der kan lave biobrændsel og sådan noget ting. Og dermed så får det en stor konsekvens, eller en positiv konsekvens for nogen for omverdenen og for hele verden. Det var lige hvad jeg kunne nå.